det går? Ja. Plejeområdet i Fredericia hjælper ældre over 65 år. Vi hjælper med praktiske opgaver i eget hjem og med pleje i eget hjem, og vi har også plejecentre. Så vi startede vores længst muligt i eget liv med vores vision om aktive og ressourcestærke borgere i 2008. Og vi startede med de nye borgere, der kommer til os og beder om hjælp. Det, der er rigtig vigtigt for os, det er at arbejde rehabiliterende. Det vil sige, sammen med borgeren sætte nogle mål for, hvad er det, borgeren gerne vil. Det samler vi i borgerens plan, og det er så den, vores medarbejdere arbejder ud fra. Det betyder, at borgeren er medbestemmende om, jamen, hvad er det, der skal ske i mit liv. Man kan faktisk sige, at de bliver selvbestemmende i eget liv, og dermed også øger deres livskvalitet. Det er også noget, som borgerne rigtig gerne vil. Vores erfaring er, at borgere de vil helst klare sig selv, og det kan vi så hjælpe dem med som kommune. Vores mål det er jo, at vi kommer tilbage til det, vi var før vi faldt, og kan klare ved at se det daglige. Madlavning og indkøb og hvad det ellers er. Vi har et fælles arbejdsredskab, vi kalder rehabiliteringsplan, hvor ud fra de mål, som borgeren har sat, nogle mål, han gerne vil kunne klare selvstændigt i forhold til de daglige gøremål, har vi ligesom skrevet dem ned, og vi har snakket med Værn om, hvad det er for nogle handlinger, der skal arbejdes med, for at han kan blive så selvstændig som muligt igen. Og det er et fælles arbejdsredskab, vi bruger både med borgerne og også som tværfagligt personale for at holde så meget fokus på at arbejde så målrettet og så effektivt som muligt i forhold til den enkelte borger. Vi gik lige forbi tæerne. Forbi tæerne.